Men vi har fundet løsningen. Her er Janne. Hun er storforbruger af plastik. Janne vil godt hjælpe jorden, men hun synes, det bliver for besværligt hele tiden at genbruge plastik på egen hånd. Men vi har løsningen til Janne. Den skraldespand udvandes plastik, så nu kan Janne med god samvittighed få så meget plastik ud, hun har brug. Skraldespanden er lavet af træ og metal, og Jannes plastik går igennem denne proces. Vil du støtte CO2-udledningen i verden? Nej, heller ikke mig. Red verden. Moder Jord skred heller ikke for smerten.